Yes, godt. Hej Inger. Jeg skal lave et bevis, hvor fx er aftale, og x er større end x0. Men først og fremmest skal jeg bevise, at arealet er det samme som bestemt integraler. Så det vil jeg gøre. Og her skal jeg snakke om, at arealet det bliver defineret af f.eks. af det hele, og så a til grænsen a, det er jo 0, fordi det viser kun det her. Hvor at a til b, altså grænsen b, det er jo fra grænsen a til grænsen b, så det hele det her areal, vi arbejder med. Yes. Så vil jeg så, for at finde det her område under, jeg skal finde mellem x og x0, så vil jeg dele det op i to rektangler. Min graf her er et lille areal, som er det lyserøde, der er stiplet her. Og den kommer til at hedde f af x gange x minus x0. Da vi har den her side, det er jo fordi, at formen for det areal er længde gange bredde, så vi har længden her f af x, og så har vi x minus x0, som så er bredden. Det samme gør vi egentlig bare med det store areal, som er hele det blå heroppe, så det så hedder den gang bare f af x0, så hele siden her, og gange x minus x0. Godt. Det areal, vi så vil finde, det ligger jo her inde under den hvide flotte graf hernede. Og det er defineret ved a af x minus a af x0. Godt. Så kommer vi så herned, fordi at, hvis vi lige så bort for det her under dividerstregen, det kan man ikke gøre. Så hedder den f af x gange x minus x0, det lille areal, skal være mindre end eller lige med det areal, som vi kunne sige vores areal, som hedder a af x minus a af x0, som skal være mindre end eller lige med det store areal, som er f af x0 gange x minus x0. Vi kan også se her, at det skal være mindre end det store areal, for det store areal går ud over det, som vi skal finde, og det skal være større end det lille areal, for det skal over det. Yes. For så at forsimple det her lidt, så vælger jeg så at dividere med x minus x0 på alle de her led. Så det kommer til at se sådan her ud. Bum, bum, bum. Jeg kan sige alt sammen igen. Og det ender så med at se sådan her ud, hvor det hedder f af x er mindre end eller lige med a af x minus a af x0, divideret med x minus x0, som er mindre end f af x0. Så skal jeg snakke, det her det ligner rimelig meget sådan en differenskvotient her. Og det betyder, at det betyder for eksempel her sådan f af x minus f af x0 divideret med x minus x0 det samme som f differentieret af x0, når x går mod x0. Så det vil sige, det er det der står her, det står også her, at a af x minus a x0 divideret med x minus x0 er det samme som a differentieret af x0, når x går mod x0. Så når x går mod x0, så er a differentieret af x0. Og vi kan også sige, at når x går mod x0, så går f af x mod f af x0. Det kan vi simpelthen se her, at når x lige så stille rykker indad mod x0, så kan vi se, så kommer den til at gå herfra og herop til, altså tættere på f af x0. Godt. Så er jeg klar det. Og så skulle jeg jo egentlig bevise, at arealet er lige med et bestemt integral. Så allerførst skal der et bestemt integral her. Og det finder man jo stamfunktionen til f, og sætter de her grænser ind. Og i det her tilfælde vil det godt at sætte a af x ind, fordi det passer til vores bevis. Så det har jeg så gjort her. Og a af x, der hedder formen, så sætter man grænserne ind og minuserne hinanden, så den kommer til at hedde a af b minus a til a. Og a af b, det snakker vi om heroppe, det er jo fra a hele vejen her til b minus a til a, som bare det her. Så kommer egentlig til at være hele arealet minus 0, som også står her. Så det vil sige, at arealet minus 0 er det samme som arealet. Og det vil sige, at det bestemte integral er det samme som arealet. Det var det. Yes.